Velkommen til Egeskov Julemarked. Gå på opdagelse i mere end 100 boder med lækre delikatesser, smukke juledekorationer, kunsthåndværk og meget mere. Fyns største og mest eventyrlige julemarked byder selvfølgelig også på masser af oplevelser for børn. I en duft af gran og brændte mandler kan I nyde julemusikken, hilse på slotsnisserne og tage en tur i hestevogn. Spring køen over og køb billet på egeskov.dk. Egeskov, det levende juleslot.